I skal ud og træne timingen mellem slagbevægelse og benarbejdsbevægelse. Det gør vi ved en øvelse, hvor vi først bevæger os op til nettet og tilbage igen. Og så skal vi bevæge os skiftvis til forhåndssiden og til bagsiden, hvor der kommer en bold, vi skal slå til. Det vil sige, at vi kommer frem her, fra nettet, tilbage, og så foran, tilbage, og så op til nettet. Så kører det sådan skiftevis. Det, der er fokus på, det er, at vi lander her, kommer godt ned i knæene, og så er vi klar til at gå frem og slå til bolden. Det er den ene del. Den anden del er selvfølgelig, at vi skal have forhåndsgreb i forhåndssiden, og selvfølgelig det her bagsgreb, hvor vi er i baghånden. Den sidste ting, det er rigtig godt at have afstand mellem kroppen og albuen.